haft rusket det rigtig godt i træerne i dag. Eller lidt tidligere. Men jeg synes, vinden den er taget lidt af igen. Og så alligevel ikke helt. Jeg tror i hvert fald, jeg skal have lukket sådan ting, vi har i siden af vores vinduer. Ligesom sådan en lille sluse, hvor der kan komme ind. Jeg ved ikke lige, om vinden kommer så meget ind i soveværelset, som den ellers ville have gjort, hvis den var kommet på Vestdag. Men det kan jeg tjekke, når jeg går ind. Ikke så længe. Men jeg synes, jeg kan se det stadigvæk. Jeg ved ikke, om det regner mere. Lad os få lukket det igen. Fy for den, det er koldt. Hvad? Men i morgen, så vil jeg prøve at filme stormen lidt fra min telefon af. Og så håber jeg jo, at det kan give noget mere bonus, fordi himlen, den er ret mørk af skyer. Der kan I se, at træerne de bevæger sig lidt. Men jeg vil filme i morgen i stedet for. Og så tror jeg, at jeg vil krybe ind i soveværelset og under dynen. Kan I sove godt og drømme sig derude. Pas godt på jer selv. Hej.